Jonathan, få mig fri. Jeg skal også bundet. Hvad tror du, jeg kan gøre? Jeg tror, vi alle er bundet. Nej, jeg er ikke bundet. Hvorfor er du ikke bundet? Hallo. Jeg er ligesom også bundet her. Her. Ja, fødderne. Hey, skynd dig nu, mand! Okay, det her det er vildt syret. Er der nogen, der ved, hvad det er for sted? Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor vi overhovedet er her. Hvorfor lige os? Hvem er I? Jeg er Jonathan, vi er Tofte. Er det ikke dig fra MGP? Jo. Jeg vandt faktisk. Ja, og jeg er hans kæreste, Julia. Okay! Hey, hvad fanden laver du? Nå. I to kender hinanden i forvejen. Ja. Fikset. Er der andre, der kender hinanden? Okay, det er virkelig underligt, det her. Is there anybody out there? Adgang forbydes uvedkommende. Er der andre, der vil mærke trappen her? Jeg tænker på, skal vi smutte? Men vi kan jo ikke komme forbi, den er blokeret. Den er en halv meter høj. Vi kan godt lige få benet over, hvis det er. Altså, jeg kan sagtens leve noget parkour over den, hvis det skulle være. Nå? Fuck, hvor er du sej, hva'? Du kunne også bare sådan gå hen over den. Bare lad mig om det her. Kan du overhovedet noget? Er du jaloux? For han kan lære dig en ting eller to, hvis det skulle være. Det er vist mig, der skal lære dig noget. Så lad mig. Hørte I også det? Fuck, hvad det? Det lød lidt som sådan et dyr, eller Voldemort, eller sådan noget. Se, hvad jeg har fundet. Ej, slap dog af. Det var en CD.
Jeg har set på journalerne fra stue 13. Ens blodtyper og ens fødselsdato. Hvad er pigens navn? Julia. Og drengens? Jonathan. Det må lidelsen ikke vide. Hvad er planen? Skaf os af med journalerne. Det kan vi da ikke bare gøre. De er jo bare børn. Skaf os af med dem. Vent lige. Vil det sige, at I to er søskende? Nej. Du skal aldrig nogensinde røre mig igen. Ej, jeg tror, jeg knækker mig. So if you're lonely, you know I'm here waiting for you. I'm just a crosshair, I'm just a shot away from you. And if you leave here, you leave me broken, shattered, I lie. I'm just a crosshair, I'm just a shot and we could die. I know I won't be leaving here with you. Take me out. Julia, tro på os to. Hvad med os? Lad os tage det helt roligt. Hvad tror I, der sker med dem? Vil I ikke sætte jer sammen med mig? Bare så vi kan tænke og bede til, at alt bliver godt. Jo. Kom. Stil jer. Kom. Ja, det er ikke farligt. Kom.
Har du set roserne? Der er en hel masse farver. Hvor er det altså bare smukt. Hvad snakker du om? Det giver da ingen mening. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det faktisk overhovedet ikke. Du forstår vist ikke så meget, gør du? Nej. Hey, du kender mig ikke. Prøv, der er ingen, der kender hinanden. Så lad os starte med frisk. Jeg hedder Victor. Hvad hedder du? Ej. Jeg hedder Lisa. Mit navn er Silke. Ja, jeg hedder Adrian. Der er lidt ikke nogen, der husker den her time. Undskyld, hvorfor er det, du er så sindssygt negativ? Hun er ret. Jeg troede, du skulle starte med en frisk. Nej, det var din idé at starte på en frisk. Jeg har ikke skrevet under på noget. Okay, det var min idé. Undskyld. Jeg synes bare heller ikke, det hjælper at skændes. Jeg ved heller ikke, hvorfor vi er her. Jeg ved heller ikke, hvad der gemmer sig op for den ende af den trappe. Jeg er sikker på, at vi er alle sammen pissebange. Også dig, Adrian. Vi bliver nødt til at finde ud af det. Jeg har tænkt over det. Vi har ikke noget mad. Vi har ikke noget vand. Jeg har ikke nogen computer. Hvis jeg ikke logger på min WoW-account inden 6 timer, så bliver jeg bandet. Vi bliver nødt til at finde ud af det. Hvis vi gør det nu, så gør vi det, mens vi er nogenlunde klar i hovedet. Hvis jeg gør det her for jer, så må I love mig, at det bliver i sikkerhed, indtil jeg kommer tilbage. Og jeg lover, at jeg kommer tilbage. Hvordan kan du love at komme tilbage, når du ikke ved, hvad der er deroppe? Bare stol på mig. Rise
Once you go, there was never an honest word. But that was when I ruled the world. Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a pouring field. For some reason I can't explain, once you go, there was never an honest word. But that was when I ruled the world. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you go, there was never an honest word. But that was when I ruled the world. Mika! Mit navn er Mika. Ja, jeg har altid på en måde sådan, følt mig indespærret sådan, i min egen verdenagtig. Men det her, det er ret anderledes. Jeg ved ikke, det er lige før, der er mere plads her, end her. Ej, du er da lidt sær. Det ved jeg godt. Undskyld for resten fra før. Det var lidt sært. Jeg ved ikke engang, hvad du hedder. Jeg hedder Elisabeth. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort galt for hende her. Jeg har aldrig gjort noget galt. Selvfølgelig har du da gjort noget galt. Det har alle da. Ikke mig. Gud er på min side, og jeg lever efter hans lov. Hvis Gud er på din side, hvad laver du så her? Jeg kan ikke sætte mig ind i, at jeg aldrig har gjort noget forkert. Alt i mit liv har været forkert. Hvordan forkert? Jeg kan bare ikke opføre mig ordentligt. Jeg stjæler ting, jeg ikke har brug for. Så jeg har været voldelig flere gange, uden nogen egentlig rigtig har provokeret mig. Så fungerer jeg ikke i skolen, fordi jeg ryger for mange joints. Så. Ja. Men det ligger også til min familie, de er også helt fucked, så ja. Hvad hedder sådan en som dig? Jeg hedder Frida. Det der, det tror jeg ikke en skid på. Hvorfor tror du ikke på det? Jeg tror på, at du hedder Frida. Frida. Skulle da ikke kende navnet, din idiot. Jeg forstår bare ikke, hvorfor du ikke har bredere at sige, at dit liv har været noget lort. Der har været rigtig mange gode ting i mit liv. Lad nu være med at forsvare dig selv. Det er jo ikke din skyld. Jeg vil også være pissesur, hvis mit liv har været ligesom dit. Hvem skal jeg måske være sur på? På verden. You were born with the wrong side, in the wrong house, with the wrong tendency. You took the wrong road that led to the wrong tendencies. You were at the wrong place, at the wrong time, for the wrong reason and the wrong right, on the wrong day, of the wrong week. You used the wrong method with the wrong technique. Wrong. Wrong. There's something wrong with you, chemically, something wrong with you, inherently. The wrong mix in the wrong genes. You reach the wrong end by the wrong means. It was the wrong plan in the wrong hands. The wrong theory for the wrong man. The wrong eyes on the wrong prize. The wrong questions with the wrong reply. Wrong.
du helt seriøst, jeg har tænkt mig at bede med dig? Hvor dum er du lige? Prøv at høre, hvis Gud fandtes, ville vi nok ikke være her. Du kan ikke bebrejde Gud for den her situation. Nå, hvem så? Satan! Nej, jeg prøver at hjælpe dig, Frida. Og så håner du min Gud. Heaven help the girl who walks the streets alone. Heaven help the roses if the bombs begin to fall. Heaven will help us all. Heaven help the black man who struggles one more day. And heaven help the white man if he turns his back away. And heaven help the man who's the man who has to crawl. And heaven help us all. Heaven help us all. Heaven help us all. Help us all. Heaven help us, Lord. Hear our calls when we fall. Heaven help us all. Now lay me down before I go to sleep. In a troubled world, I pray the Lord to keep hatred from the mighty and the mighty from the small. Heaven help us all. Heaven help us all. Heaven help us all. Help us all. Heaven help us, Lord. Hear our calls when we fall. Heaven help us all. Heaven help us all. Heaven help us all. Help us all. Heaven help us, Lord. Hear our calls when we fall. Heaven help us all. Er I færdige? Hvad? Er I færdige? Har du nu også fået Gud på din side? Jeg har også fået det. Ved du hvad, jeg behøver ikke nødvendigvis have Gud på min side for at støtte op om Elisabeth. Det eneste vi har herinde er hinanden, og så lad os lige støtte op om det. Så dukken ikke derovre før? Nej, jeg er altså sikker på, at den har siddet der hele tiden. Oh. Jeg er måske lidt bange. Hvorfor kan du så ikke sove? Nej. Jeg forstår ikke så meget generelt. Måske forstår jeg bare ikke rigtig frygt. Jamen, er du ikke bange? Jeg kender mennesker. Du er bange, fordi du ikke forstår det. Det plejer du at gøre. Hvorfor tror du, jeg er bange? Det er derfor, du er bange, tror jeg. Fordi det burde du være. Jeg tænker vel i virkeligheden også mest på mig selv, tror jeg. Jeg kender bare ikke mennesker så godt. Jeg kender mest til bøger. Selvfølgelig gør det det. Jeg kender mennesker. De vil alle sammen det samme. De tænker kun på dem selv. Jeg tænker også kun på mig selv. Det passer ikke. Alle mennesker er onde. Nogle mennesker er bare onde. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg forstår bare ikke, hvorfor nogen vil gøre det her mod os. Der er altså ikke noget monster, Silke. Det ved jeg ikke. Selvfølgelig er der det. Det er der da altid. Hvad tror du ellers?
Tror du, der er nogen, der står bag det? Jeg ved det ikke. Der er ikke noget, der giver mening for mig. Lukas? Hvad tror du egentlig, der foregår? Jeg hedder Lukas. Det lå henne i reolen. Jeg så det tidligere. Hvad hedder du egentlig? Jeg kan bare ikke få ro i mine tanker. Men det er nu meget ret med noget lys. Hvor fandt du det egentlig henne? Nej. Især fordi det er så mørkt. Kan du heller ikke sove? It's close to midnight, and something evil's lurking in the dark. Under the moonlight, you see a sight that almost stops your heart. You hear the door slam and realize there's nowhere left to run. You feel the cold hand and wonder if you'll ever see the sun. You close your eyes And hope that this is just imagination. but all the while You hear a creature creeping up behind. You're out of time. 'cause it's the thrill of night. And no one's gonna save you from the beast about to strike. You know it's thrill of night. You're fighting for your life inside of Killer. Hvor er du henne? Er du med mig? Har jeg mistet dig? Hvad har jeg nogensinde gjort for at være her? Hvad skal jeg gøre? Er det her Guds vilje? Na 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 na.
and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stars are all closed, with a word she can get what she came for. And she's buying a stairway to heaven. There's a feeling again when I look to the west, and my spirit is crying, leaving. In my thoughts I have seen rings of smoke through the trees, and the voices of those who stand looking. Ooh, it makes me wonder. Ooh, it really makes me wonder. Ooh, it makes me wonder. Makes me wonder. Your head is humming and it won't go, in case you don't